Hej. Igen i år har vi været på fagmessen i Odense, og vi vil nu vise jer lidt rundt i noget af alt det, vi har udstillet. Med på udstillingen har vi også flere nyheder. En af dem er den her havehibiskus, som hedder Little Legend White. Og det, der er anderledes ved den, end den vi kender fra tidligere, det er, at den bliver kun 50-80 cm høj. Så den er også vældig anvendelig i en krukke. En anden til er den her Echinacea, som hedder Pretty Parasol. Utrolig flotte blomster. Og en tredje ting er en æblekvæde som busk.